Velkommen til Lolland Falsters lokal-TV. Det her, det er TVM. Og vi starter i dag op med TVM-nyhederne, hvor vi først er rundt i Nakskov og tale med nogle af borgerne og de erhvervsdrivende om coronasituationen. Så vi må jo klare det med Skype, eller på telefon, eller på mail, eller sådan nogle ting. Og det er alligevel noget andet, end hvis man kan sætte og snakke over henover bordet på tingene diskuteret igennem. I sidste uge havde Miki Ples og Lars Sørensen planlagt, at ville tage rundt i Guldborgsund Kommune og spille musik. Men på grund af coronavirusen var der mange, der var urolige for smittespredningen, så derfor valgte man at gøre det hjemmefra og streame det ud på sociale medier. Ved samme lejlighed talte vi med Miki Ples om revyen, som måske er truet af coronavirusen. Ej, nervøs er jeg ikke, men jeg har selvfølgelig lagt en plan, eller vi har lagt en plan, for hvis der sker noget omkring, at vi bliver nødt til at rykke premieren. Vi skal også høre mere om Lady Walk, som er blevet udsat til efteråret på grund af coronavirus. Vi taler med formanden. Det har været et skub for vores by i mange år, og hvorfor skulle en enkelt coronavirus slå det ihjel? Og så har der været forhøjet vandstand ved kysterne og havnene på Lolland Falster i weekenden. Det er på grund af den kraftige nordenvind. Vi slutter TVM-nyt af med lidt stemningsbilleder fra Maribo Sø. Men du er en rullesten, og du er ikke nok i en. Og derefter skal vi have musik. Vi skal høre de numre, som Miki Ples og Lars Sørensen spillede i torsdags hjemmefra. Så længe jeg lever, så længe mit hjerte slår. I sidste uge måtte vi på grund af coronavirusen udskyde vores afsnit med prisuddelingen fra Lolland Kommune. Den kommer her i dag. Vi skal se anden del fra Rødbyhavn Sportshal, hvor vi blandt andet skal se borgmesteren overrække diplomer. Og så slutter vi af med lidt naturbilleder, først fra Maribo, og derefter skal vi se mere fra oversvømmelserne på Lolland Falster. Rigtig god fornøjelse. Det her er TVM-nyt fra Lolland Falster. Vi er nu inde i tredje uge af nedlukningen af Danmark på grund af coronavirusen. Og her i Nakskov kan man se, hvordan gaderne næsten er tomme. Der er ikke mange biler, og der er ikke mange mennesker i byen. Flere butikker har valgt at holde lukket, og restauranter er tvunget til at holde lukket. Kun supermarkederne har masser af kunder. Og ved flere af supermarkederne er der opsat sprit, så man kan afspritte sine hænder, inden man går ind. I starten oplevede man hamstring, og det er nu glattet noget mere ud. Samtidig har man taget forskellige forbehold i butikkerne, blandt andet med afmærkning på gulvet, og en skærm er blevet sat op foran kasseekspedienten. Mange aktiviteter, teaterforestillinger og koncerter er blevet aflyst. Senest er påskefesten i Vækkerløse påske lørdag blevet aflyst, og nu er der også fare for, at Nykøbing-revyen måske skal udsættes. Forleden gav Miki Ples, som er direktør for Nykøbing Falster-revyen, sammen med den lokale sanger Lars Sørensen en koncert i haven på Strandboulevarden. Det var for at sprede lidt stemning og lidt opmærksomhed omkring revyen. Oprindeligt ville man have kørt rundt i alle de større byer på Lolland Falster for at spille musik, men på grund af bekymrede borgere, som var bange for smittefaren, valgte man at blive hjemme og til gengæld at streame det ud på mange sociale medier. TVM var selvfølgelig også med at optage hele koncerten, og den vises senere her i udsendelsen. Men ved samme lejlighed fik vi en snak med Miki Ples, blandt andet om revyen. Men planen var jo oprindeligt, at I ville have kørt rundt i kommunen i alle byerne og have sunget. Hvad var det, der skete der? Jamen, der skete det, at borgerne var rigtig bekymrede for, at folk ville stimle sammen ned omkring der, hvor vi nu ville køre rundt. Det var slet ikke det, der var oplægget. Oplægget var, at de netop skulle blive inde på deres matrikler og åbne vinduer og døre og synge. Men vi lytter til borgerne selvfølgelig, og de skal ikke være bekymrede. Så må vi hellere trække os, og så streamer vi det. Og det gode ved det er jo så, at så kan alle kan jo synge med derude i det ganske danske land, også i Guldborgsund Kommune, også i de steder, hvor vi ikke havde planlagt at komme. Men det var ellers et godt initiativ at skulle have taget rundt på en blokvogn, så det kan jo måske være til opfordring, nu først hele den her coronakrise er overstået, at I har sådan en tur rundt igen i kommunen. Så kan det godt være, at vi lige skal tage en tur rundt i kommunen. Ja, så håber jeg, at når den her krise er overstået, så håber jeg, at jeg har en sommerrevy, som jeg lige skal spille for en masse glade publikummer. Ja. Men så kan vi gøre det, når den er slut måske. Og nu nævner du selv revyen her, fordi at indtil videre er Danmark lukket ned til efter påske, og det er jo blevet forlænget allerede en gang, og måske bliver det forlænget igen. Er du sådan begyndt at
blive lidt nervøs for, at premieren måske bliver rykket? Ej, nervøs er jeg ikke, men jeg har selvfølgelig lagt en plan, eller vi har lagt en plan, for hvis der sker noget omkring, at vi bliver nødt til at rykke premieren. Vi holder lige vejret lidt endnu og ser efter påske, hvordan tingene er. Men vi skal have revy hernede, det er helt sikkert. Og så skal vi bare lige finde ud af at rykke på nogle datoer, hvis det kommer dertil. Men indtil videre, så kører vi efter planen, at der er premiere den 11. juni. Det er andet år, at Miki Plesch står som direktør og ejer af Nykøbing Falster-revyen, efter han overtog den fra Flemming Krøll. Og han har en spændende besætning af skuespillere med, og det vil vi her senere på foråret selvfølgelig vende tilbage til. Og vi er selvfølgelig også med, når premieren starter, forhåbentlig den 11. juni. Så længe mit hjerte slår. Og selve koncerten, som Miki og Lars gav i torsdags, den kan du se om lidt her i TVM. Men inden da holder vi desværre stadigvæk fast i nyhederne om coronavirus, for det har også haft stor indvirkning på erhvervslivet på Lolland Falster. Mange virksomheder er enten lukket ned eller kører på nedsat drift, og det har betydet, at flere medarbejdere er sendt hjem, og en del er også blevet fyret. TVM var rundt i Nakskov og tale med flere af de erhvervsdrivende, blandt andet her en elektriker fra Dals installatørfirma. Det betyder jo, at vi ikke har helt så travlt, som vi nok burde have. Der er ikke så mange, der ringer ind. Og så har det jo lidt med at man skal holde lidt håndhygiejne og lidt afstand, og så får det ordentligt, når man er ude hos kunderne og sådan noget. Din egen hverdag, hvad betyder det så? Det betyder jo, at man ikke kommer så meget ud så mange steder. Man ser ikke så mange forskellige mennesker. Man ser sin familie, og så er det sådan det. Så får man lige hurtigt handle lidt ind, hvis det er det, der er nødvendigt. Og så går det resten af dagen så med at sidde og kigge, der bruger sig tiden på og lave lidt opgaver. Ja. Indtil videre er Danmark lukket ned til efter påske, blandt andet skoler og uddannelser, restauranter og underholdningssteder, og man må højst samles 10 mennesker offentligt. Til gengæld har man nu besluttet på landsplan, at genbrugspladserne åbner fra i morgen den 31. marts. Vi var også forbi Robin Hansen, som er fysioterapeut og som har måttet lukke sin virksomhed ned nu. Dog har han stadigvæk aktiviteter på nettet, og vi fangede ham også på en Skype-forbindelse. Det er stille og roligt på træningsfronten. Ingen fællestræninger, men til gengæld så kører vi rigtig meget på Facebook, hvor vi arbejder med hjemmetræninger, og vi laver daglige hjemmeprogrammer. Og vi arbejder med kosten, fordi alle kan spise sundt, selvom det her pågår. Hvis du går i butikken for eksempel nu, så er alt der væk, bortset fra det sunde. Frugt og grøntsager, det er fyldt op i hyllerne. Jeg kan huske, da de hamstrede her i starten. Det var tungt i butikkerne, men det eneste, der var fyldt op, det var det sunde. Det var det, folk de virkelig har brug for. Så vi forsøger at få folk til at bruge tiden fornuftigt. Så vidt vi kan. For det første så tror jeg det er vigtigt, at jeg og Henrik, som også er min makker, at vi er selv er i gang. Fordi vores opgave det er at inspirere de andre og sørge for, at de også holder lysten oppe og kan se at vigtigheden i, at bare en lille aktivitet hver dag er nok til at opretholde ens opbyggende form, kan man sige. Så vi gør, at vi kan få selv at holde os i gang. Fordi så er det nemmere at inspirere de andre. Hvis jeg sidder her og er træt og ikke gider at udtale det højt, så er det også rigtigt, så går det ikke lang tid inden alle er væk. Så det vil være synd. Carsten Andersen, der bor i Nakskov og arbejder som innovator, har også mærket coronavirusen. Hvordan rammer coronakrisen dig? Det er jo lidt svært at sige, synes jeg. Det, hvor jeg synes, det er værst, det er, at nu skal vi uroe havet. Tidligere har jeg bare kunnet lave mine projekter indendørs, men nu kan jeg jo ikke rigtig sige, at jeg kan blive ved med det, fordi der sker jo ikke så meget ude i samfundet, man kan tage fat i. Og ellers så vil jeg jo sige, at jeg selv har forberedt noget, fordi jeg har nogle gode initiativer i gang, som jeg skal have i gang, men det kræver nogle andre mennesker, og dem kan jeg jo ikke mødes med lige nu. Så vi må jo klare det med Skype, eller på telefon, eller på mail, eller sådan nogle ting. Og det er alligevel noget andet, end hvis man kan sætte og snakke over hen over bordet på tingene og diskutere det igennem. Der er ingen problemer i at komme ud af handen. Altså jeg synes jo, hvis man er lidt fornuftig, så kan man jo også følge med i, hvornår der er mange mennesker i butikkerne, og så kan man jo lade med at være der.
Jeg synes generelt, folk har været rimelig flink til at både holde afstand og til at sørge for, at jamen, ikke at hamstre og sådan ting, og sagde, det var kun lige i starten. Så jeg synes sgu ikke, altså det er ikke så galt. Det er det reelt set, ikke? Altså, jeg synes ikke, det har været nogen problem. Jeg var i Roskilde for nogle dage siden med en af mine gode venner, fordi han skulle til en undersøgelse inde på sygehuset inde. Og det, der overrasker mig lidt, det er, hvor få biler der reelt set er ude at køre. Der, ja. Altså det her smitteværk, jeg tror, det er virkelig begrænset, fordi der er så meget af det, vi normalt vil se, der er væk. Altså at kunne køre til København uden eneste gang og komme til at holde stille eller holde i kø eller noget som helst, selvom det var en tidlig form, der... Det kan jeg ikke huske, hvornår jeg sidst har gjort. Men du kan jo gå op i byen gennem gågaden, så prøv at se, hvor få mennesker der er. Ja. Jeg synes jo, det der skræmmer mig mest, det er, at vi ikke kan se, hvad der vil ske bagefter. Altså, hvad kommer det her til at koste samfundet? Fordi nogen skal jo betale regningen, og nogen er jo os. Så om det bliver i form af nogle helt nye skatter, eller stramninger af alverdens ting og sager, eller bliver masser af besparelser, eller hvad, det synes jeg er svært at gennemskue. Men jeg håber jo på, at det bliver godt, fordi på den anden side set kan man sige, at det du har et samfund, som er lukket ned på den her måde, hvor folk er nødt til at være sig selv hen nærmest, så tror jeg måske, at de der gamle fællesskaber, vi havde, hvor det var foreningerne, der blomstrede op og sådan, det kunne godt være, at det kom igen. Vi så det jo efter 2. verdenskrig, hvor folk også var meget begrænset i, hvor meget man måtte mødes. Det gav jo et kæmpe boom i foreningen. Jeg tror måske, det kunne være det, der kunne bringe os mere sammen. At en masse unge mennesker, som normalt aldrig er med i foreningslivet, eller meget lidt, måske pludselig får lyst til det, fordi nu skal de altså ud og møde nogle andre, nu skal der ske noget andet, noget bare gå derhjemme. Så jeg tror måske, der kan komme noget godt ud af det, men jeg er spændt på at se, hvad regningen den bliver på. Det sidste, jeg lige har læst her til morgen, det er noget, at man regner med, at 4-6 uger, det vil sige, det er sådan hen omkring 1. maj, der skulle man kunne begynde at slippe grebet, og det håber jeg så kan være, også af hensyn til alle dem, der skal ud og have lidt sommersol og bade og sådan noget, det vil være skide ærgerligt. Det er ikke nemlig en stue, vil jeg sige, på anden sal. Om der går 4-6 uger endnu med coronavirus, før Danmark lukker op, er svært at sige. Politikerne vil ikke melde noget ud endnu. Men hvis alle husker at beskytte sig, vaske hænder og holde afstand, så er man med til at hjælpe det på vej. En af de store begivenheder, som også er blevet rykket på grund af coronavirusen, det er Lady Walk. Den skulle have fundet sted i maj måned. Vi var forleden forbi formanden for arrangementet, da han holdt telefonmøde med arrangørerne andre steder i landet om afviklingen af Lady Walk. Den situation Danmark er i på øjeblikket, der er tre ting, vi skal beskytte. Vi mener, vi skal beskytte deltagerne, arrangørerne og dermed hjælperne samt Lady Walks arrangement. Der har vi besluttet på landsplan, at det bliver flyttet til den 14. september. Okay. Og så er man fleksibel. Er der nogle foreninger eller nogle andre arrangementer i de byer, der skal være, hvor de kommer af vejen, så er man fleksibel den ene gang, så man ikke har nye hold Lady Walk på samme dag. Det giver lidt ekstra arbejde, men jeg ser det ikke som problem. Jeg ser det som opgave. Den, der har tilmeldt sig på nuværende tidspunkt, og på landsplan er det cirka 6.000, der flytter vi bare billetten til. I øjeblikket så bliver der sendt mail ud. Og så til lige med kræver det også et kæmpe arbejde for mig, for alle vores hjælpere, som stort set var på plads, dem må vi lige sende mail og kommunikere med, om de kan igen den 14. september. Og vi får heldigvis positivt svar tilbage. Men situationen er sådan, og vi er nødt til at rette os efter det. Og det er gjort for at beskytte deltagerne, det er gjort for at beskytte alle hjælperne, og ikke mindst alle arrangørerne. Heldigvis, alt det med trøjerne er blevet bestilt sidste år. Ja, og samtidig med, har jeg bestilt Lindlund allerede nu, når vi er datoen. Polititilladelser og hjemmeværende, det er på plads allerede nu. Trods det, vi først holdt telefonmøde i lørdags. Okay, jeg er godt klar over, det kræver noget for os, der arrangerer det, men vi skal nok få det på plads. Og vi mener, at Lady Walk, det har været et skub for vores by i mange år, og hvorfor skulle en enkelt coronavirus slå det ihjel. Det var meningen i år, at vi skulle have haft en ny rute,
Men på grund af situationen, så må jeg tage den rute, vi plejer at gå. Men folk får stadigvæk motion, uanset hvilken rute de går, og de er stadigvæk med til at støtte nogle kvinderelaterede sygdomme. Her ser vi billeder fra sidste års Lady Walk, hvor der var over 3.000 deltagere. Jamen, det var min veninde Majbrit og mig, der snakker om, at nu skulle vi gøre en indsats, og så ude og gå lidt. Og så har vi taget vores børn med, og det har vi gjort i snart, jeg tror det er 9 eller 10 år. Og er der nogen speciel årsag til, at I støtter det, udover at man får lidt motion ud af det? Nej, ja, både du støtter noget, og så er du også forrørt dig, og så får vi en hyggelig dag ud af det også. Og hvad for en distance skal I så ud og gå? Vi tager den korte. Så vi skal ikke tage den lange. Men det er vel i stille og roligt tempo, så man ikke får ondt i benene? Nej, vi kan godt starte hårdt ud. Det gør vi mange gange. Det gør vi sådan set. Hvad synes du om, at der bliver afviklet sådan et arrangement her i Nakskov? Jamen, jeg synes faktisk, det er rigtig godt. Det synes jeg virkelig, og det er jo sjovt, at de kan fange så mange, og de tager helt over fra Falster og også kommer helt herover. Ikke? Så det synes jeg virkelig er rigtig godt. Som nævnt bliver Lady Walk rykket til den 14. september, og alle, der har sikret sig en billet, gælder også til den dato. Ved kysterne rundt omkring på Lolland Falster har der i de senere dage været forhøjet vandstand. Årsagen er, at den kraftige vind, der kommer fra nord, har presset vandet ned i den vestlige del af Østersøen. Der har været forhøjet vandstand blandt andet ved Rødbyhavn, hvor der er blevet målt 1,3 meter over normal vande. Også i Saxkøbing, hvor man er nået op på 1,24 meter, i Gedser på 1,22, i Hesnes på 1,14, og her hvor vi er i Nakskov, har man målt en forhøjet vandstand på 1,17 over normal vande. Og med disse billeder slutter vi TVM-nyt for nu. Vi skal videre med billeder fra en stemningstur rundt om Maribo Sø.
God eftermiddag alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til Fællessang Hver for sig, hvor vi håber, at I alle sammen kigger med. Vi streamer løs på flere forskellige medier. Vi er på vores Guldborgsund, og så er vi på Guldborgsund Kommunes Facebook-side. Vi er på Folketidene, og sidst men ikke mindst er vi på Nykøbing F-revyen. Vi skal synge tre dejlige sange, og når jeg siger vi, så er det fordi, at vi også har Lars Sørensen med, som er den lokale spillemand hernede fra. Vi er gået sammen om at lave det her arrangement, og vi sender her lige foran pragtfulde Guldborgsund, hvor solen står højt på himlen. Det er fantastisk. Nu skal vi synge den første sang. Det er i dag et solskinsvejr, mine damer og herrer. Frem med sangstemmerne, og ikke mindst teksten. Jeg keder, at jeg ikke kan høre at synge, men jeg er sikker på, at det er rigtig, rigtig, rigtig smukt. Nu kører vi. Det er i dag et vejr, et solskinsvejr, og søde vår, så er du af dig nær. Nu vil jeg glemme rent, at det var vinter. Nu vil jeg gå og købe hyacinter, og bringe dem til en, som jeg har kær. Hun købte af de hvide og de blå. Hun købte af de smukkeste, hun så. Det er i dag et vejr, og solen skinner. Og mig svæver lutter lyse minder. Dem tager jeg med til den, jeg tænker på. Kom svævende i ring og rad. Hun gik imellem dem og var så glad. Det er i dag et solskin uden mage, og jeg har solskin nok til mange dage. Og jeg må kysse hver dit lille blad. Hun kyssede dem alle hver især. Hun bragte dem til den, hun havde kær. Min ven, her kommer jeg med hyacinter. Min ven, nu glemmer vi, at det var vinter. Det er i dag et vejr, et solskinsvejr. Så synger vi! La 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 la. Første sang, mine damer og herrer. Fantastisk. Der er lidt, der klapper, det er skønt. Vi skal til nummer to sang, som vi har valgt, og det er en skøn gammel sang, som står i Højskole sangbogen. Den hedder Livsræd, og nu skal vi have Lars Sørensen på, som har været så venlig at stille op. Er du klar, Lars? Jeg er helt klar. Ah, det er godt. Skal vi dele den? Vi deler den. Vi deler den. Vi deler den. Og nu kommer Livstræet. Syng med derude, så vi kan få noget sang i og musik på altaner og ved dørene. Og vinduer og det hele, det bliver så godt. Nu kommer Livstræet. Så starter du, Mikkel. Ja. Ja. Der er så meget, der kan trykke. Gør dagen trist og grå. Svig de folk, der uden lykke bare går og går i stå. Lad dem lege i livstræets krone. Lad dem føle, at livet er stor. Lad dem skue de blå horisonter og himmelvælvingens bord. Så er det dig! Der er så meget uden varme. Uden ånd og uden liv. Folk bliver fattige i arme. Tænker kun på tidsfordriv. Lad dem lege i livstræets krone. Lad dem føle, at livet er stort.
Lad dem skue de blå horisonter og himmelvælvingens spor. Der er så mange uden venner, uden kærlighed og kys. Folk som ingen andre kender, hvor skal de mon finde lys? Lad dem lege i livstræets krone. Lad dem føle, at livet er stort. Lad dem skue de blå horisonter og himmelvælvingens spor. Det er så hård en kamp om magten. Alle kæmper for sig selv. Er der ingen, der har sagt det, at de slår sig selv ihjel? Lad dem lege i livstræets krone. Lad dem føle, at livet er stort. Lad dem skue de blå horisonter og himmelvælvingens spor. Der er så mange, der er slaver af sit job og af sin tid. Hvorfor bruge vores gaver uden tanke, uden vil? Lad dem lege i livstræets krone. Lad dem føle, at livet er stort. Lad dem skue de blå horisonter og himmelvælvingens spor. En gang til, kom så! Lad dem lege i livstræets krone. Lad dem føle, at livet er stort. Lad dem skue de blå horisonter og himmelvælvingens spor. Ja. Sådan. Sådan. Yes. Se, vi har valgt tre sange, og den sidste er en af de største danske kærlighedssange, som nogensinde er skrevet. Den blev lanceret i 1973 af John Mogensen. Og er der noget, som vi danskere kan synge med på, så er det John Mogensen. Men ingen John Mogensen-sang uden guitar. Så Lars Sørensen, han kan spille guitar. Den var stemt, da han købte den. Så, det var dengang. Det var dengang. Så nu får vi se, om det er det samme nu. Virker den, Lars? Yes. Ja, for syng med mig ud på, så længe jeg lever, så længe mit hjerte slår, så længe vil jeg elske dig. Ja! Så længe jeg lever, så længe mit hjerte slår, så længe vil jeg elske dig. Men du er en rullesten, og du har ikke nok i en. Derfor må du gå din egen vej. Du siger, du har en anden ven. Hvad jeg frygtede mest er en mig nu igen. Du fortæller ligesom sidst, hvad det er den store kærlighed. Okay, min blomst, vi holder blot i fred. Så længe jeg lever, så længe mit hjerte slår, så længe vil jeg elske dig. Men du er en rullesten, og du er ikke nok i en. Derfor må du gå din egen vej. At tiden læger alle sår, siger de vise mænd. Jeg håber, de forstår, hvad de taler om. Jeg tror, det næppe, simpelthen fordi, at de aldrig prøvede dette helt forbi. Og vi synger, vi siger, så længe jeg lever, så længe mit hjerte slår, så længe vil jeg elske dig. Men du er en rullesten, og du har ikke nok i en. Så derfor må du gå din egen vej.
tager vi lige a cappella her, så får folk op at klappe. Så længe jeg lever, så længe mit hjerte slår, så længe vil jeg elske dig. Men du er en rullesten, og du er ikke nok i en, så derfor må du gå din egen vej. En gang til dig! Så længe jeg lever, så længe mit hjerte slår, så længe vil jeg elske dig. Men du er en rullesten, og du er ikke nok i en, derfor må du gå din egen vej. Din egen vej. Jeg er sikker på, at det har lyttet fantastisk derude i stuerne. Vi synes i hvert fald, det har været rigtig hyggeligt. Det er skidehyggeligt. Det har været rigtig hyggeligt. Ja. Vi ses. Pas godt på hinanden derude. Vi er snart igennem det her, det kan jeg mærke. Tak for nu. Vi skal lidt videre til nogle af de andre priser. Og i første omgang til uddeling af Ungdomsidrætsprisen for individuel idræt. Og til at overrække prisen har vi næstformand for Folkeoplysningsudvalget, Henning Johansen. Godt, vi tager den holdholdende løsning her. Godt, så er det blevet tid til årets Ungdomsidrætspris. En pris, som ikke er helt nem at få fingre i. Det kræver, at man i en ung alder har talent og viser betydelige resultater i sin sport. Det kræver også, at man tør skille sig ud fra sine jævnaldrende kammerater, når træningen går forud for de mange fristelser, der er i ungdommen. I Lolland Kommune der har vi rigtig mange lyste talenter. Talenter, som når et højt niveau, men alligevel ikke når helt til tops, fordi det er kun dem, der yder en ekstraordinær indsats. Ikke kun til træning, men også i alt det, der foregår udenom. Skole, kammerater, familie og hvad man ellers kan blive fristet af. Årets ungdomsprismodtagere har virkelig fortjent prisen. Og jeg kan sige, at det var i et stort og pænt felt. Men der var en, der skældte sig ud. En idrætsudøver, som har sin daglige gang i en af Lollands Kommunes mange sportslige fyrtårne. Ja, måske den største, vi har PT. Så årets idrætspris, Ungdomsidrætspris 2019, den går til Mark Pedersen fra Majbo Kajakklub. Godt. Tillykke med det, Mark. Vi rykker lige lidt herover, for så kan jeg nemlig følge med mit papir også. Det er rigtig smart. Mark, du rodede dig op i 2019, der kom du op i højeliten i Danmark. Via din flotte indsats i din daglige træning og opnået rigtig mange flotte resultater. Nu har du lige fået lov at øve lidt igen. Hvor mange kilometer bruger du på en almindelig dag? Det kommer an på, hvor meget træning vi træner. Cirka 30-32 kilometer, når vi er på træningslejre. Og derhjemme træner vi cirka 27 kilometer om dagen. Det bliver alligevel til en del. Det er mere end jeg vil kunne klare. Men alle de her kilometer, de har jo sådan set også ført dig til i hvert fald 6 nordiske mesterskaber, 7 DM guld, skriver her i sprint og maraton ved de gode søer i Silkeborg ved Vallensbæk. Og så er du en god inspiration. Du viser vejen for de unge talenter i din klub, for andre på Lolland. Bliv ved med det og vær stolt af det. Fordi du er en rigtig stor rollemodel for andre. Og selvom det nu er hårdt, 2019 har jeg hørt har været hårdt over for dig, så vil vi med ungdomsprisen her, så vil vi give dig et ekstra skulderklap, og så for de resultater, du har vist,
Og så glæder vi os til at se her i 2020, som Finn han også lige nævnte her, U18 landshold, europamesterskaber, verdensmesterskaber, og så noget DM i maraton på hjemmebanen. Så der har vi alle sammen mulighed for at komme ud og kigge på. Så stort tillykke med prisen, og skal vi så ikke give Mark en stor hånd? Så er vi kommet til en anden pris. Uddeling af ungdomsidrætsprisen for holdidræt. Til overrække prisen har vi formand for BUS Lolland, børne- og ungdomsorganisationernes samråd på Lolland, Jytte Schmidt Siversen. Ja, vi skal have overrakt ungdomsidrætsprisen for hold 2019. Og det kommer ikke... Ja. Og der kommer nok ikke som nogen stor overraskelse for nogen af jer, at det, når jeg kalder det sejrhold for Maribo Kajakklub herop. Og holdet, det består af Katrine Jensen, Kai Larsen, Jeppe Borgård og Mark Petersen. Maribo Kajaklus U16 stafethold i 4x200 meter. Og I har været til DM i sprint i Silkeborg, hvor I fik en flot sølvmedalje i en tæt DM-finale. Og så kan jeg fortælle publikum, at på sådan en hold, så skal der enten være en dreng eller en pige. Og I er også en del af kajakklubbens unge talenter, og jeg er ikke spurgt tvivl om, at I lægger et kæmpe arbejde i jeres træning for at opnå de flotte resultater, som I får. Og det er rigtig godt gået. Og denne indsats vil Lolland Kommune rigtig gerne hære jer for, så derfor, Katrine, Kai, Jeppe og Mark, I er vinder af årets ungdomsidrætspris for hold 2019. Tillykke til jer. Nu til uddelingen af senioridrætsprisen for holdidræt, og til at overrække den pris, formand for Sportsrådet Lolland, Finn Larsen. Det er den her. Vi er jo ikke lige vant til at være pressen hver dag. Vinder af dette års senioridrætspris for hold vidner om, at alder nødvendigvis ikke er nogen hindring for, at vi taler idræt på topplan. Jeg vil gerne se Danmarksmesterne fra Maribos Skytteforening heroppe på scenen. Det er Michael Højgrav Hus, Anders Mysen og Kim O. Svendsen. Anders, Kim og Michael, I er et levende eksempel på, at man ikke er færdig, når man er kommet i oldboys eller seniorrækkerne. I har mange år præget dansk pistolskydning og især været toneangivende lokalt på Lolland Falster. I har været især dyrket jeres forskellige discipliner gennem mange år. Michael, du har hørt til den danske elite i grovpistol og stadigvæk indhæver Lolland Falster-rekorden fra 1996 med 581 point. Anders har flere historiske rekorder på CV1, blandt andet på 10 meter luftpistol i starten af 90'erne. Og Kim er udover almindelig skytte også i sortskudskytte og har flere danske rekorder, blandt andet frit rifle, percussions revolver. Det er svært at læse. Hvor er du? Okay. Sat til danske og nordiske mesterskaber. Det er super godt gået. I tre skytter har de sidste par år dannet et seniorhold i Maribo Skytteforeningens 10 meter luftpistol, og det har I gjort på fornemste vis seneste med det danske mesterskab for seniorhold i 2019. Og jeg er derfor glad for at kunne overrække jer
seniorprisen for hold 2019. Stort tillykke til alle tre. Vi skal lige have til. Ja, stor ord til jer. Ja, fantastisk. Sådan med så mange, der har gjort så meget godt. Vi skal tilbage til Majbo Kajakklub, ikke lige den omgang her for at ligesom uddele nogle priser, men Majbo Kajakklub leverer rigtig gode resultater, og selvfølgelig det er de faktisk ret godt repræsenteret i det her modtagerfelt, vi har i dag. Vi har set lidt på, hvordan de bruger ergometertræningen, og det ser jo sådan set rimelig line og let ud. Måske skulle vi prøve at lade et par stykker dyste i en 200 meter mod et par roer, og så se, hvordan det går. Finn Larsen, han er tilbage ved ergometerne, og værsgo, Finn. Jeg skal lige bede Katrine og Mark komme op og lige stille ergometeren en gang. Det er sådan, at jeg nævnte jo, at vi har kilo på her. Og der skulle Tine Winther Clausen skulle have været her. Og hun blev jo syg, som Holger fortalte. Så spurgte jeg Rassi. Var det ikke noget for dig, Rassi? Du skal bare lige fortælle mig, hvad du vejer. Og vi havde ikke nogen vægt med, så sagde jeg bare, det er 3 cifre, så er det okay. Men det blev ikke lige Rassi. Så vi valgte Henning fra næstformand i Sportsrådet. Han skal prøve at ro, og der har vi gjort det, at Malte, der var vores, vi stiller den på 200 meter. Og Malte, hvor er du kommet herover? Malte er jo 10 år. Han er dansk mester fra sidste år. Og han har lige her for halvanden måned siden vundet DM på 200 meter og 500 meter i ergometer. Malte vejer 40 kilo. Så det man gør, det er at indstille vægten til 40 kilo, og så bliver der modstand derefter, så Henning han skal lige viske til Mark, hvad han vejer. Det er under 100. Under 100. Og så stiller man jo vægten på den her, og det er sådan, gør man også, når man over DM. Så det vil sige, Vandet skal lige have stillet sin fuldspark. Og vi skal lige lade Henning lige ro lidt, og Mark kan lige vise ham, hvordan han holder på gangen og sådan noget, ikke? Fordi ellers så, og vi skal lige flytte skoene, hvis du falder ned her. Og vi kan også indstille noget modstand herop, der tager vi nok på. Hvad står det her på? 1. Så du må gerne ro lige et par tag, inden du bliver. Ja, ja. Det vi gør, det er lige, at vi stopper bare, nu har der været varmt op eller noget, så vi stopper lige til det. Det tager cirka, det skal lige høre, hvad var din tid, Malte, på til DM, hvad rådede du? 58 sekunder. Jeg vil sige, nu har jeg kommet hjem fra Sevilla og skulle lige træne med ham den uge, der var han ikke været på 58 sekunder, han har været over. Men han er rigtig god konkurrencevæger. Der er han rigtig sej. Så vi går klar. Nej, jeg siger, at proceduren er, når man har DM eller VM, så bruger man. I gør det ikke endnu, når vi har startet. Ready, set, go, og I starter på go. Ikke starter på go. Så vi gør klar. Ready, set, go. Yeah.
Så er det sådan, at vi skulle have... Holger, han skal jo kampe også. Jeg kunne høre, sidste gang jeg var til prisoverrækkelse, der havde Holger prøvet alle idrætsgrene, jeg hørte. Der var der ikke nogen, han ikke har prøvet. Og jeg indrømmer, jeg har set ham bruge kajak. Så derfor så skal du over, Holger, og viske Katrine, hvad kiloen er. Og Trine, hun siger bare højt, hun vejer 61 eller sådan noget, ikke? Det er det kilo. Er det du sætter den bare til 100 kilo bøf. Men det er, altså det er, modstanden bliver hårdere, når man er oppe på de der tre cifre der, ikke? Trine er jo, Trine er skrabt til at roe, men altså det er meget, hun har vundet DM i maraton sidste år. Hun er også udmærket for det her, men det er ikke lige her, hun er specialist. Men der kan hun godt bruge stærk, jo. Normalt, hvis det er rigtig varmt nede i klubben, så bruger vi bare maven. Jeg siger bare, er der lyd på det her? Vi skal lige have... Jeg hader at tabe. Jeg hader bare, siger det bare til dig. Vi skal have skoene af, Holger. Skal vi også skoene af? Ja, ja. Og Katrine hjælper lige med at indstille derovre, ikke? Det er sådan 200 meter. Altså, vi har verdensrekorden. Den er på 200 meter. Den har Kasper Bleibach. Den blev sat faktisk ude i Majbrohallerne. For 6-7 år siden i pausen i en håndboldkamp. Der fik vi lavet alle udstyr klar og var nede og ham ude mod hinanden. Og den er 35, 36, 23, tror jeg den er. Den er svær at slå. Og her, Ilja, der er hernede, er jo faktisk dansk mester. Ham kunne vi også have taget. 36-4 har han rodet her en over vinteren. Det er også godt. 35, det kan godt være. Du må gerne lige... Hvor er det der hjertesvar hen? Det er bare lige at ise af over vandet. Vi har alle spejderne, de er lige ved siden af. Du må da lige holde dig roligt lidt først, så vi lige gør dig. Hvordan er det med afstanden? Er det skulderbredt? Det viser den lige. Du prøver lige at vise den lige. Prøv at vise siden en gang. Prøv at vise det. Sådan her. Sæt den ud. Sådan her. Sådan her. Sådan her. Og så skal det passe med højden. Du har lange arme, Holger. Husk nu, når man roer, Holger, det er lange tage, og ikke jappe det af med sådan nogle små gode tage der. Så det er lange tage. Og startproceduren er den samme som fører. Ready, set, go. Og Katrine, eller Trine, hvad har du ude på? Hvad er det hurtigste, du har ude? Det kan hun ikke huske. Men måske 3-54 sekunder. Den kan du knalde ud nemt. Det er jo lidt som fjerde. Skal vi stoppe med at ro? Så prøv lige at vise, hvordan det starter. Jeg har kun 126 meter tilbage. Ja, ja. Fuck med andre. Sådan der starter. Mark, han nulstiller lige der. Så er det her. Skal du have et forspring? Er der nulstillet lige over mig? Ja. Ready, set, go! Go, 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 go! Klar, synes jeg, til at overrække prisen som uddelingen af årets lederpris, mine damer og herrer, en formentlig lidt forpustet borgmester. Lige skal have skoene på. Åh, ja. Der er langt ned til fødderne. Så tror jeg, hvad det er. Holger Skov Rasmussen!
Ja. Lidt for pustet bliver man af sådan noget der, når man ikke er vant til det. Men jeg bliver også for pustet, når jeg ser på min nabo. Han har eddermame krudt i røven. Han hedder Benoni Munk. Og det er faktisk hans mor, der skal have prisen. For det årets leder kommer fra en forening i rivende udvikling. En forening med masser af medlemmer, masser af tilbud, og som er medarrangør på flere forskellige aktiviteter. Og med det hele, der står årets leder med hele overblikket. Mine damer og herrer, giv et stort bifald til årets leder 2019, Anita Munk. Og Majbro Gymnastikforening. Det er sådan, at Anita Munk og Majbro Gymnastikforening har 470 medlemmer og har aktiviteter på mange forskellige områder. I har cirka 50 forskellige tilbud og blandt andet medarrangør af Sydhavsstafetten. Og midt i det hele, der står du, Anita. Den fine formulering er taget fra indstillingen. Du er instruktør, du er leder, du er arrangør af ture, har idéer, har opvisninger, og så er du formand i Majbro Gymnastikforening. Så kan man næsten ikke lave mere. Du står i spidsen for, at foreningen igennem de seneste år har udviklet sig, og at foreningen har tilpasset sig de nye tiltag, som gør, at det er en moderne forening, som udvikler sig stærkt. Jeg tror slet ikke, at du kan levere med at involvere dig, hvor det er mulighed for både dit personlige udvikling og foreningens udvikling. Du fortsætter med at uddanne dig, og du melder både dig og Majbro Gymnastikforening under fanerne, når nye tiltag skal afprøves. Og så er der ingen, der er i tvivl om, at du brænder for, at alle, både børn, unge og ældre, får del i gymnastikkens glæder. Derfor så kan jeg med stor glæde overrække dig prisen som årets leder 2019. Tusind tak for indsatsen. Og det er ikke en opfordring til, at næste år, så skal jeg lave koldbøtter eller noget som helst. Fordi godt nok har jeg gået til gymnastik også, Finn Larsen. Men det var også meget kort. Men giv Anita en rigtig, rigtig stor hånd. Og så vil jeg bare sige, at jeg er fuldstændig ret i, at nu Anitas søn er min nabo. Og jeg har set, hvor meget krudt han har i røven. Så hvis han ikke har haft så meget krudt i røven, så havde Anita været i gang lige fra starten af. Hun skulle også passe på Benoni. Ja. Ja, det har du. Tak for det, og tusind tak for indsatsen.
Og med billeder fra Scandlines færge ved Gedser slutter vi denne udsendelse af. Vi er tilbage onsdag aften kl. 22, og husk, du kan altid gense vores udsendelser på vores YouTube-kanal og læse mere om os på vores Facebook-side. Tak for nu og på gensyn.